PhD-afhandling, den er en rimelig stor og fyldig afhandling, blev enten mere blive. Og derfor indeholder den en hel masse aspekter. Og det, jeg har valgt at koncentrere mig om i den her præsentation af afhandlingen, det er det, jeg selv mener er kernen, det er nemlig den færøske økonomi. Det vil sige, det drejer sig om den færøske økonomiske historie. Det må man næsten læse til selv, fordi det vil jeg ikke gå særlig meget ind på i her. Her er det selve økonomien. Hvordan opfører økonomien sig? Jeg vil tage først, at et af de grunde, jeg gjorde i løbet af processen, det var, at den økonomiske udvikling kan analyseres ud fra demografiske data. Derefter vil jeg gå over til, at færøsk økonomi følger den internationale økonomiske udvikling. Hvordan gør den det? Det gør den gennem eksporten. Valutaindtægterne, de driver faktisk økonomien frem. Derefter vil jeg præsentere CADE-modellen, og CADE-modellen den vil bruges til at beregne økonomiens kilder, så man kan faktisk finde ud af, hvad er det for nogle kilder, hvad bygger den her økonomi egentlig på. Så vil jeg komme kort ind på modsætningen i forhold til nuværende teorier, og det mener jeg, derved mener jeg, at de teorier, der er rimelig dominerende på Færøerne, de udsagn, økonomiske udsagn, der er dominerende på Færøerne. Og endelig vil jeg komme ind på, at økonomien driver befolkningsudviklingen. Vi starter med, at den økonomiske udvikling kan analyseres ud fra demografiske data. De økonomiske data på Færøerne, de er ret sparsomme. Det er rimelig svært at komme frem til længere tidsserier om økonomiske data. Derfor var det ret tidligt, at jeg var nødt til at gå over i at sige, jamen, hvad er det for nogle tidsserier, vi har, som har et længere tidsperspektiv. Og det var også de demografiske. Dem har vi rimelig godt og velbeskrevet. Her har vi så en graf over sammenhængen mellem økonomi og population, eller befolkning, i den samlede vestlige verden. Og de her tal, de er fra Madison. Hvor hele grafen starter i 1870 og slutter i 2008. Og I kan se, det er stort set i en ret linje. Der er tre forskellige brud på den. Det er 1. verdenskrig, og det er 2. verdenskrig, og så er det depressionen i 30'erne. Bortset fra dem, så er det faktisk en rimelig ret linje. Når man har en ret linje, så betyder det, at du har en sammenhæng mellem to variable, som er meget konstant. Og det gør, at du kan bruge den anden variable, altså du kan bruge den ene variable til at analysere den anden variable med. Du kan faktisk bruge demografiske data til at finde noget om økonomien. Og hvis vi kigger på de enkelte lande, så har vi grafen for Norge, som også er en ret linje. Og for Sverige, som også er en ret linje, dog med et lille brud i helhedskoefficienten i 1854. Vi kan også se 1. verdenskrig og 2. verdenskrig midt i grafen der. Vi har USA, hvor vi også tydeligt kan se 1. og 2. verdenskrig. Og der også er brud på linjerne. Når så kigger på Danmark, som jeg vil se lidt nærmere på, inden vi kaster os over Færøerne, så kan vi se, at det er faktisk en ret linje, men det ligesom parallelforskyder sig. Det gør den under 1. verdenskrig, hvor den ligesom bliver skudt opad, og det gør den også i 2. verdenskrig, hvor den igen bliver skudt opad, og så i 1981-85 forskyder den sig nedad. Men helhedskoefficienten er cirka den samme alle årene. Det gør, at man kan få et rimeligt fast forhold i alle normale perioder. Det vil sige, at 1. verdenskrig og 2. verdenskrig er unormale, og den kan man så ikke tage med. Så har vi så Færøerne, så har vi sådan et lidt andet billede. Det er, vi har for det første har vi en kortere tidsperiode, hvor vi har økonomi og demografi. Vi har en lang periode med befolkningsdata, men kun en kort periode med økonomiske data. Dem har vi faktisk kun fra 1962, så den her graf den starter i 1962 og slutter i 2013, inden den slutter. Og vi kan se, at det følger ikke lige så pænt en ret linje som de andre. Men hvis vi lægger en ret linje ind i grafen, hvad sker der egentlig her? Ja, fra 1962 og frem til 1988, jeg har taget den sidste del, den er i en kurve med rød, og mens den første del er blå. Og frem til 1988, der følger vi den blå linje helt, næsten som en ret linje frem til 1988, der kommer en kæmpe krise.
Og vi har økonomien i den vandrette akse, altså x-aksen, der har vi økonomien, og så har vi befolkningen på y-aksen. Det vil sige, at fra 88 og frem til 94, der forskyder økonomien sig kraftigt nedad, og det vil sige nedad en forskydning i den her, det vil sige til venstre. Men i det første år, der fortsætter befolkningen faktisk med at vokse, hvorefter den så begynder at falde frem til 94. Efter 94, der kommer der vækst i økonomien igen. Men befolkningen bliver ved med at falde frem til 96, hvorefter den så også begynder at vokse. Og det er simpelthen fordi, det var jo egentlig for stor befolkning til den her økonomi. Den var jo langt over den gule linje. Men derefter, efter 96, så kommer den under den gule linje, og så vokser den frem igen, frem til samme punkt som i 1988, der er vi kommet frem til 2002. Og der er vi præcis samme sted som i 1988. Det er økonomien i faste priser endte præcis samme sted i 2002, som der var i 88, og befolkningen var præcis samme sted. Så kom vi igen ud i en krise. Der var det så andre årsager, men igen i en krise, og der kommer vi frem til 2003, hvor økonomien igen forskyder sig til venstre. Og hvad sker der? Jamen, vi kommer tilbage igen ind i en ligevægt i 2007. Så vi kommer ind igen til den gode linje. Så kommer vi igen i en krise. Dengang var det så finanskrisen. Hvor vi igen forskyder os til venstre. Og hvad sker der? Vi kommer igen ind igen til den gode linje. Så selvom vi har alle de her kriser, og vi forskyder os bort fra den her ligevægt mellem økonomi og befolkning, så kommer vi hele tiden tilbage til den samme ligevægt, hvis man kan kalde det for det. Så det virker næsten som en gravitationslinje. Og det vil sige, at sammenhængen mellem økonomi og befolkning kan godt, den kan godt ryge et stykke tid, men så kommer den ind igen i balance. Hvordan kan vi fortolke det her? Det er, at når økonomien vokser, så er der større behov for arbejdskraft. Det gør så, at man har brug for flere hænder på arbejde, men samtidig så vokser økonomiens bæreevne. Og bæreevne, det er, hvor mange personer kan økonomien brødføde, hvor mange personer kan være i den her økonomi. Og befolkningen, den vokser så for tilfredsstillende et behov, kan man sige. Det vil sige, at befolkningsmængden indstiller sig efter den her økonomi. Hvad kan jeg bruge det til? Ja, vi kan bruge det til at kigge på de demografiske data, og derigennem få noget at vide om den økonomiske udvikling. Her har vi Islands udvikling. Jeg kan godt lide at starte med Island, fordi Island har sådan nogle pæne kurver. Hvis et land kan have nogle pæne kurver, så synes jeg, det er nogle flotte kurver, man har i Island. Det her, det starter i 1925, og så går det frem til ca. 2013. Og hvis vi kigger på de her, så kurverne, de går ligesom ind i stykkevis, ind i en kurven går i et stykke tid, hvorefter den bliver brudt, og så kommer man ind i sådan en ny fase, en ny sti, en ny path. Og sætter vi årstal på, så kan vi se, at i 1938, så havde økonomien en bæreevne på 133.000 folk. 133.000 mennesker i Island. Men så begynder den at vokse efter en pæn kurve frem til 1971. Og allerede i 1938, der sker der en stigning i bæreevnen fra de 133.000 op til 232.000. Men det tager et stykke tid, inden man vokser hen frem dertil. Så den befolkningsvækst stiger fra 1% og helt op til 2%. Og så 1981, der sker der igen en forskydning af bæreevnen. Der sker igen noget vigtigt. Så de her år, 1938, 1971, 1978 og 1986, de er meget vigtige i den islandske økonomiske historie. Fordi der sker noget afgørende. Der sker noget fundamentalt anderledes ved økonomien. For i perioden fra 1938 til 1971, så sker der ikke noget nyt, afgørende nyt. Det er faktisk mere af det samme. Men i 1938 sker der noget afgørende. Husk lige på årstallet 1938, og husk lige også 1986. Bare de to årstal. Fordi nu går vi over til Danmark. Her har vi kurven fra Danmark, så det er ikke lige så flot et kurve. Men stadigvæk det er en flot kurve, og vi tager en længere tidsperiode, helt fra 1730 til 2013. Læg mærke til, at i den første del, der er der sådan en trend, der går hele vejen igennem. Og hvilket årstal er det, den her trend slutter på? Det gør den
i 30'erne, midten af 30'erne, 1934, 1938. Cirka samme årstal som Island. Og den næste trend der, hvornår slutter den? Det gør den i 1984. Island var 86, hvis I husker det. Det er åbenbart de her meget store spring, der sker i økonomien, sker nogenlunde samtidig i Island og i Danmark. Det gør det også i Norge. 1935 og 1984. Det gør det også i Sverige. 1935 og 1982. Og det gør det også på Færøerne. 1935 og 1985. Så de her store spring giver nogle internationale spring. Og oprindeligt var det ikke derfor, jeg ville... Ja, det var ikke for at fange de her spring, at jeg, eller ikke at fange de her bølger, at jeg startede med at analysere de demografiske data. Det var egentlig den her analyse, hvor jeg analyserede alle de færøske spring. Men det, jeg så gjorde, det var at kigge på de andre økonomier, og derved fandt jeg ud af, at vi har jo nogenlunde de samme store spring i alle de her internationale økonomier. Og det viste sig, at der findes faktisk en teori om de her store spring, som bliver kaldt for Kondratiev-kurver, eller Kondratiev-bølger. Og den her, den er taget fra London School of Economics, men det er kilden til det her, det er faktisk fra Donk Energy fra 2009, og det er et diagram baseret på en, der hedder Carlotta Perez fra 2002. Og hvis vi ser på årstallene, så kan I se, at I kan nogenlunde finde 1935 og 1985 også i den der graf. Så det er nogle internationale spring, og Carlotta Perez har analyseret rigtig meget i de her bølger, og jeg har brugt hendes litteratur for at finde ud af, hvordan er det, de her bølger opfører sig. Jeg vil ikke gå længere ind på det her, end blot at sige, at de her store bølger, de er sgu meget vigtige. Det er nogle af dem, der sætter de store spring fremad i gang, både for Færøerne, Norge, Island, Sverige og for hele den vestlige verden, og det gør det også for færøske økonomi. Det vil sige, at den færøske økonomi følger den internationale økonomiske udvikling. Og hvis vi kigger på de årstal, man har, eller de ting, man sætter på, hvis vi ser på bølgerne, omkring den første bølge starter, internationale bølge, sker i omkring år 1600, det gør den også på Færøerne. Den anden internationale bølge starter omkring 1780, den starter 1783 ifølge min analyse på Færøerne. De tredje bølge, teknologiske revolution, starter i 1880, på Færøerne er det 1872, og så er det 1940, 1935, 1985, 1985, 2015 og 2015. Vi følger de her samme internationale bølger. Så den færøske økonomi er ikke isoleret, men følger simpelthen de samme internationale bølger. Har det betydning for os? Ja, det er da klart. For det faktisk er det sådan, at den internationale økonomiske udvikling, den sker i bølger, og de enkelte økonomier, de surfer på bølgerne, har jeg været, der kan det. Man surfer egentlig som en, der surfer på bølgerne, så hvis vi er gode til at surfe, og nogle er gode til at surfe, men så andre er mindre gode, hvis vi er gode til at surfe, så kan vi virkelig udnytte de internationale bølger. Hvis vi ikke er gode til at surfe, så er vi ikke i stand til at udnytte de her internationale bølger. Lad mig tage to eksempler, som er meget aktuelle på Færøerne. Det første det er, at den bølge, der sker i øjeblikket, som ser ud til at komme udefra, alle de her bølger, de kommer udefra, og hvordan rammer de den færøske økonomi? Ja, vores dør, den økonomiske dør ud til omverdenen, det er gennem eksport og gennem import. Så hvordan rammer de den færøske økonomi? Det gør de gennem eksporten. Hvad sker der i øjeblikket på Færøerne? Det er turisme. Der kommer en turismebølge. Jeg skal ikke se en hel masse turister, der kommer ind for sig, men økonomisk er det den næste store økonomiske fremgangsbølge på Færøerne. Ser ud til at være inden for turisme. Men der er jo modstand mod turisme på Færøerne. Der er både nogen, der er for, der bliver bygget hoteller, men der er også modstand lokalt imod, at man vil ikke have alle de her turister, der ødelægger naturen. Så hvis man skal være god til at surfe på den her bølge, så må man være nødt til at håndtere de problemer, man har inden for turismen. Men man er nødt til at håndtere den både inden for uddannelse, at vi skal have nogle receptionister, nogle tjenere, nogle kokke, vi skal have nogle guides. Vi skal være i stand til at håndtere dem, når de falder i fjellene, det gør de en gang imellem. Så der er en masse ting, vi skal kunne håndtere i de her bølger og være gode til. Det samme er inden for grøn energi.
Vi er nødt til at lave om på de strukturer, vi har. Fordi, som jeg sagde, det er import og det er eksport. Det er der, vores dør er udsendt for turismen. Det er vores eksport. Det giver os valuta ind. Grøn energi, det vil stoppe den store import, vi har af olie. Det vil give os en større selvforsyningsgrad af vores egen energi. Så de her to ting vil virkelig kunne rykke, men det skal håndteres rigtigt for at kunne surfe på bølgen. Det vil sige, eksport og import er egentlig det, der er afgørende for vores økonomi. Det var et af de ting, som tog mig faktisk rimelig lang tid at finde ud af, både de her bølger, men også det, at hvad det egentlig er, det naturressourcerne, er det teknologi, er det arbejdskraft, hvad er det egentlig, der gør, at vi får en større økonomi? Ja, det er egentlig eksport. Det tog lang tid at finde ud af det, og det var meget svært at finde ud af, fordi det var litteratur om alle de forskellige, der er jo teori om alle mulige ting. Men når jeg så har fundet ud af, at det egentlig er nok, at det der er kernen i det, det er eksporten, så er der to teorier, som har været gode til at beskrive det her. Det er en, der hedder Harrod fra 1933, og en, der hedder Turnbull fra 1979. De to teorier kom frem i de to årstal. Og jeg sætter en lille boks ind, som er lidt nemmere at forstå end de her matematiske symboler. Det er, at BNP, eller økonomiens størrelse, er lige med eksporten divideret ved importkvoten. Og importkvoten, det er, hvor stor en andel af vores økonomi, hvor stor en import sker der som en andel af vores økonomi. Den ligger meget konstant. Den ligger omkring 0,7, altså 70% i mange, mange år. Men eksport, den varierer betydeligt. Så egentlig er det eksport, der afgør vores økonomistørrelse, men også importen, hvis vi kan påvirke den. Så økonomien kan øges gennem stigende eksport, eller gennem et fald i importkvoten, men normalt sker det gennem stigende eksport. Faktisk er det vores eksport, der afgør vores økonomistørrelse. Ofte bliver dette omtalt som en bathtub analogy, at du har en badekars analogi. Indkomsten, det der strømmer ind i badekarret, det er vores eksport. Det er der vores valutaindkomst kommer ind i samfundet. Udgiften, det er afløbet. Det er hvor hurtigt pengene forsvinder ud af samfundet gennem import. Og hvis vi kan styre eller få mere ind i indkomst, eller at styre, at vi ikke dræner for hurtigt ud af badekarret, så kan vi øge så kan vi øge vores økonomi, så kan vi øge det her i badekarret. Ved at bruge den her formel, x dividet m, så kan man sige, okay, passer det? Har den færdiske økonomi historisk passet til at være, følge den formel? Her har vi en graf fra 1962 til 2015, hvor der er sammenlignet det faktiske BNP, sådan som statistisk man har opgjort det, og så et beregnet BNP ud fra, at man siger eksport, de vil import på. Og det vi kan se er, fra 62 til 82, så følger de hinanden næsten perfekt. Men i 80'erne, der begynder den færdiske økonomi at blive betydeligt større, end den her beregnet. Og der var også et stort overforbrug. Der var et underskud på betalingsbalancen, som gjorde, at vi fik opbygget en stor gæld. Og derfor var det egentlig en belånt økonomi, en belånt vækst, vi havde. Og den skulle så betales, det blev den i 90'erne, hvor vi kan se, at den faktiske økonomi var betydeligt lavere, end det den kunne have været. Man kan næsten sige, at den udledning er potentialen. Hvad er vores potentiale gennem vores eksport- og importkvote? Og først i 2006 var der ligevægt igen, hvorefter der i det sidste år har været ligevægt igen. Altså fuldstændig ligevægt, skete først i 2006. Ud fra de her betragtninger kan jeg sige, at den færøske økonomi har det sådan, at det er eksporten, der bestemmer,
økonomiens størrelse, eksportens størrelse bestemmer økonomiens størrelse, og økonomiens størrelse bestemmer befolkningens størrelse. Vi vil komme lidt tilbage til det med befolkningens størrelse. Men den her, de her trin, det er faktisk det, der er grundtanken, eller den grundlæggende sammenhæng, der kom frem gennem arbejdet med økonomien, det er, at det er faktisk sådan, at økonomien hænger sammen. Eksporten bestemmer økonomiens størrelse, økonomiens størrelse bestemmer befolkningens størrelse. Men hvad bestemmer så eksporten? Jamen det gør en hel masse ting. Det gør naturressourcerne, landbrugsjorden, fiskebestandene, de egnede områder, vi har til opdræt af laks, turismeindtægter. Så der er en hel masse ting, der bestemmer vores eksportstørrelse. Selvom vi har nogle velegnede fiskefelter og andre ting, så er det teknologi og innovation, der skal til. Altså produktionssetuppet skal til for at udnytte de ressourcer, vi har, de potentiale, vi har. Så er der også andre indtægter, andre valutaindtægter, altså overførsler fra staten. Og så har vi også en rimelig stor arbejdskraft i udlandet, som giver en betydelig indkomst til samfundet. Så alle de her ting, de giver eksportens størrelse. Og så er det ellers de internationale bølger, som vi skal være gode til at surfe på. Hvordan kommer man på eksport til økonomi? Jamen det har vi allerede set, at vi har eksport divideret i importgruppen, som vi har i den øverste røde boks. Og nedenunder så har vi en rimelig fast matematisk sammenhæng, semilogaritmisk sammenhæng mellem befolkning og økonomi, som vi allerede har set på grund af de der rette linjer mellem økonomi og befolkning. Ud fra det her, så kan man sige, at man kan lave nogle beregninger. Og for at kunne lave beregninger, så skal du have et tankesæt eller en beregningsmodel. Og det er så CADE-modellen. CADE-modellen betyder Current Account Determined Economy. Det vil sige, at betalingsbalancen bestemmer økonomiens størrelse. Ind i indtægterne udefra bestemmer økonomiens størrelse. CADE-modellen er delt op i to dele, Færøerne og så omverdenen. Færøerne er opdelt i tre sektorer. Vi har havbrug og fiskeri inden for en eksportsektor, og så har vi den offentlige sektor, som er 3.000 millioner, det er altså fra tal fra 2013. Og så den afledte sektor, som er 6,9 milliarder. Hvad bestemmer størrelsen på de her tre sektorer? Jamen, eksportsektoren, det er efterspørgselen efter fiskeprodukter, der bestemmer eksportsektoren. Det er faktisk udlandet. Det er faktisk en direkte afledning af det, der kommer fra udlandet. Hvad bestemmer de andre sektorer? Jamen, afledte sektor, det er efterspørgsel påvirkninger. Det er, hvor meget biograf bliver det produceret, hvor meget frisør bliver det produceret på færdigt. Jamen, det er jo mand, hvor stor efterspørgsel. Så det er simpelthen den efterspørgsel, der bestemmer den afledte sektor. Det er forskellige varer og tjenester, der bliver produceret, alt efter den efterspørgsel, som er. Hvor kommer efterspørgsel fra? Jamen, det kommer både fra eksportsektoren, altså fiskeri og havbrug. Det kommer også fra den offentlige sektor. Det kommer også fra den afledte sektor selv. Og så kommer det fra efterspørgsel efter andre varer og tjenester fra udlandet, det er så især turisme. Og så er det vores arbejdskraft i udlandet, som tager nogle penge med hjem, og så de bruger pengene på Færøerne, og derved kommer der en efterspørgsel. Så de her efterspørgselspile, de blå efterspørgselspile, de bestemmer størrelsen af den afledte sektor. Hvad bestemmer den offentlige sektor? Jamen det er skatte og afgifter, der kommer ind til den offentlige sektor. De penge, der kommer ind i den offentlige sektor, det bestemmer simpelthen størrelsen. Det er klart, at den offentlige sektor kan godt have underskud og overskud, men generelt så er det simpelthen de indkomster, der kommer ind, det bestemmer størrelsen af den offentlige sektor. Og det kommer forskellige steder fra, blandt andet fra den offentlige sektor selv, fordi de offentlige ansatte, de betaler også løn, og de betaler også moms. Men det kommer forskellige steder fra. Okay. Ud fra det her, så kan vi beregne økonomiens kilder. For vi kan tage den her færøske økonomi, som i 2013 var 13 milliarder, hvor vi havde eksportsektoren,
delt op i de to, fiskeri og havbrug, hvor vi havde den indlandske afledte sektor, som var 6,9 milliarder, eller 6.900, og vi har den offentlige sektor på 3.000, så det er det samme tal som lige før. Men den her afledte sektor, det så vi jo lige før, det var jo bestemt af de der blå efterspørgselskilde. Nu tager vi den afledte sektor og siger, at vi vil gerne føre den tilbage til kilden. Hvad var egentlig oprindelsen til den offentlige, nej, den afledte sektor? Jamen det er jo, vi følger kilden tilbage, så har vi taget den afledte sektor og ført den ud til oprindelse. Så en del kommer ud til fiskerier, en del kommer ud til havbrug, en del kommer ud til den offentlige sektor, og en del kommer til når vi fører den offentlige sektor tilbage til kilden, så ender vi med det her billede, hvor vi har fiskeriet, som udgør omkring i, det er så i 2013, der udgjorde fiskeriet omkring 5 milliarder ud af den samlede økonomi på 13 milliarder. Så fiskeriet var grundlaget under 5 af 13 milliarder. Havbruget var grundlaget under 3 af 13 milliarder. Og arbejdskraften i udlandet var godt og vel 1 milliard, 1,5 milliard. Turisme og andre leverancer til udlandet var omkring 2 milliarder, og så er det overførsel fra udlandet, eller overførsel fra Danmark, omkring 1 milliard. Så sådan fordelte økonomiens kilder sig. Det var egentlig grundlaget under økonomien. Det kan man gøre for et enkelt år fra 2013, man kan også gøre det for en længere tidsperiode. Og her er det så gjort fra 1985 til 2014. Og det vi kan se, det er, at den blå nederste del, som er fiskeriet, har været dominerende faktisk i den hele periode. Men fra 2002, så begynder det at blive stabilt. Begynder ikke at vokse mere. Men de andre kilder, de vokser stadigvæk fra 2002. Den øverste del, den lyseblå eller turkis eller hvad den er, det er overførsler fra Danmark. Det var meget dominerende i 90'erne, men det var ikke særlig dominerende i starten af perioden, og heller ikke særlig dominerende i slutningen af perioden. I slutningen af perioden er der faktisk en hel del andre kilder til den færdiske økonomi. Der er kommet havbrug, det er den røde sektor, den røde del, og det er leverancer til udlandet, altså turisme, som er lidt af, og så er den grønne, som er arbejdskraft i udlandet. Hvis vi tager den relative fordeling af de her, så kan vi se, at den blå, altså fiskeriet, har været dominerende gennem hele perioden, men siden 2002 er det faldet fra at være næsten 60% til at være under 40%, mens andre kilder til den færdiske økonomi er begyndt at blive langt mere dominerende. Det at kunne beregne økonomiens kilder har faktisk, mener jeg, rimelig stor betydning, fordi man på den måde kan man se, hvad er egentlig grundlaget under en økonomi, hvad er det egentlig, vi lever af. Og det mener jeg har stor betydning, både politisk, fordi så ved man, kan vi øge nogle af de her kilder, kan vi gøre noget andet, kan vi skaffe en ny kilde ind, hvad kan vi gøre? Men det har også en betydning for befolkningen generelt, mener jeg, at man oplyser om, hvad er det egentlig, vi lever af på Færøerne. Og i den sammenhæng vil jeg tage og en enkelt modsætning i forhold til nuværende teorier, en dominerende udsagn, der er sagt gentagne gange af færøske økonomer, det er, at vi kan leve af at klippe hinanden. Det er ikke nødvendigt at have en eksportsektor. Vi kan leve af at klippe hinanden. Altså synspunktet er, at Færøerne kan leve uafhængigt af omverdenen, altså færøske økonomi kan faktisk eksisterer som isoleret økonomi, og det eksisterer ikke nogen kildeerhverv, det vil sige alle erhverv er ens. Især den sidste af de her tre, eksisterer ikke nogen kildeerhverv, alle erhverv er ens, er sagt gentagne gange af færøske økonomer. Og jeg mener, det er decideret forkert. Jeg mener, vi har nogle kildeerhverv, som gør, at man kan leve på Færøerne, og at det er, de er faktisk grundlaget under økonomien. Det afhandlingen siger, det er, at Færøerne er meget tæt forbundet med omverdenen. Vi rider på de samme bølger, surfer på de samme bølger, som andre gør. Og eksporterhvervene, de tjener som kildeerhverv, og har derfor en anden status end andre erhverv. Det betyder ikke, at man skal pylde om dem. Det betyder ikke, at de skal have særlig berettigede begunstigelser.
Det betyder bare, at det er det, økonomien lever. Og det skal man være opmærksom på, når man arbejder med økonomisk rådgivning og med økonomisk politik. Så vil jeg gå ind på, at økonomien driver befolkningsudviklingen. Vi har jo været inde på, at eksporten driver økonomien, og nu er det, jeg siger, at økonomien driver befolkningsudviklingen. Vi starter med at tage Danmark, fordi Danmark har nogle roligere tal end Færøerne. Færøerne har mere fluktuerende tal. Vi har den her rette linje, som gælder for Danmark, hvor 1. verdenskrig og 2. verdenskrig og nogle finanskrisen og sådan noget, skaber forskydninger i det. Men ellers så har vi faktisk en ret linje, som bliver parallelforskudt. Parallelforskudt linje, det kan man håndtere ved at indføre det, man kalder for dummy-variable. Og så må man se bort fra 1. verdenskrig og 2. verdenskrig, simpelthen udlade de observationer. Og derved så kan man estimere eller lave en estimation på resten, hvor man så indfører de her dummy-variable også. Og det er så lavet en regressionsanalyse, som koefficienterne er givet der, men lad os bare tage den sidste blå linje, at befolkningen i år 10, altså befolkningen i år, i 2019, er lige med befolkningen i 10-1, det vil sige 2018, plus 8.650 gange den procentvise ændring i BFI. BFI og BNP er cirka det samme, bare tænk BNP. Det vil sige, at hvis vi har en økonomisk vækst i år, lad os sige, at det er 3% i Danmark, i faste priser, 3%, realvækst på 3%, så er det 3 gange 8.650 personer, det vil være det 25.000. Så vil befolkningen i år være den samme som sidste år, plus 25.000. Så vil befolkningen stige med 25.000 folk. Den sammenhæng har været konstant i 200 år i Danmark. Det betyder ikke, at den altid vil være konstant, men det har den været. Historisk har den været konstant i 200 år, bortset fra de her verdenskrige og forskydningerne i niveauet. Men de her 8.650, det er Helmholtz kvotient, så det er ikke en niveauforskydning. Det betyder, at vi kan tage de her tal og så sige, jamen, okay, hvis det er rigtigt, kan vi så beregne økonomiens efterspørgsel efter folk ud fra den økonomiske udvikling, siger, okay, så er der nogle folk, der skal komme hver gang, der sker økonomisk vækst. Og det er det, vi har lavet her. Den gule linje, det er de årlige data. Men så er de glatte for at få et lidt roligere billede. Og det er den blå turkis linje. Hvis vi tager den blå linje, hvis vi tager og sammenligner den med de faktiske antal fødte i Danmark, hvor mange bliver født i Danmark, så har vi den her fra 1820 og frem til 2013, hvor den blå er præcis den samme blå som lige før, men den røde det er antal fødte i Danmark. Så den største leverandør til arbejdskraft eller leverandør til befolkningen, det er, hvor mange bliver der født. Og det vi kan se, det er fra 1820 til 1880, der følges de rimelig godt sammen. Det er rimelig godt sammenfald. Men fra 1880, der begynder den røde linje at være over den blå. Det vil sige, egentlig kan man sige, at der bliver født for mange. Når vi tager hen til den sidste periode fra 1970 så kan vi se, at den røde linje er under den blå linje. Nu bliver der født for få. Jamen hvis vi tænker os, at vi har en økonomi, der skal have fat i nogle mennesker, og der bliver født for mange, der bliver født for få, hvad gør vi ved det? Jamen hvis der bliver født for mange, så må vi eksportere nogen. Så må vi have nogen til at vandre ud. Hvis der bliver født for få, så må vi have nogen til at vandre ind. Lad os så kigge på vandringerne. Hvad sker der med vandringerne? Den blå linje, det er de ønskede nettovandringer. Det er det, økonomien gerne ønsker. Det skulle gerne vandre ud, ligesom jeg sagde før. Og mens i den nyeste periode, det er, at man har faktisk et ønske om, at der skal nogen vandre til, fordi der bliver født for få i forhold til den økonomiske vækst, man ellers har. Og det vi kan se, det er, at nettovandringerne faktisk følger det samme mønster. Bortset fra 1. verdenskrig og 2. verdenskrig, så følger de det samme mønster.
Det er lidt mærkeligt, og det er meget provokerende, synes jeg, i hvert fald for mig. For jeg synes ikke, at jeg har vandret imellem lande eller fået mig børn, alt efter hvad økonomien synes, at jeg skulle gøre. Det synes jeg ikke, jeg har oplevet. Så det er lidt... det kræver lidt mere forklaring, og det bliver der så også gjort lidt af i PhD-afhandlingen, men jeg synes, det er et felt, vi virkelig burde dyrke mere generelt forskningsmæssigt. At finde ud af, hvorfor er det så? Vi har søgt i litteraturen, vi har ikke kunne finde forklaringer på, dybere forklaringer på de her ting. Det vil jeg ønske, jeg kunne. Hvad er så det samlede billede? Det er det samlede billede af, hvad økonomien ønsker, og hvad økonomien fik i Danmark. Det passer, der er et godt sammenfald. Bortset fra i den sidste periode, kan jeg se, at der ønsker økonomien sig ikke særlig meget, mange flere afskaffet, men der kommer flere ind. Det er flygtningene og andre, der kommer ind der i den periode der. Hvordan er det så på Færøerne? Ja, på Færøerne har vi et krav om tilførsel. Der kan vi beregne det samme. Der er det ikke 8.650, ligesom det er i Danmark. Men det ligger, det er svært at estimere nøjagtigt, men det ligger mellem 80 og 90. Mellem 80 og 90. Tænk lige over det tal. Mellem 80 og 90. Forholdet mellem Færøerne og Danmark, det er 1 til 100, sådan cirka. 50.000 på Færøerne og 5 millioner af Danmark. Også økonomisk er cirka 1 til 100. Hvis du tager 8.650 og dividerer med 100, så får du 86,5. Så det er faktisk samme forhold. Igen, det er lidt mærkeligt. Og jeg har gjort det samme for Sverige, samme for Norge, du får samme forhold. Den dybere forklaring, må jeg indrømme, den har jeg ikke kunne finde. Men her har vi så krav om tilførsel af personer, som er den blå linje. Vi har tilførselsbehov, som er den røde linje. Og antallet fødte, som er den blå linje. Og vi kan se, at de følges ikke specielt godt i forhold til, hvordan de gør i Danmark. Men dog, de følges nogenlunde. I 70'erne, havde man ikke særlig stort behov for at få mennesker ind i færøsk økonomi. Men der blev født mange. I krisen i 90'erne var det samme. Igen havde man ikke særlig stort behov for at få folk ind. Men efter krisen, lige efter omkring 2000, der havde man et stort behov, et stort tilførselsbehov, større end det, som det antal, der blev født. Og til sidst så havde vi efter 2002 havde vi ikke stort tilførselsbehov. Men hvad sker der så? Så bør det jo tilpasse sig gennem vandringerne. Gør det? Det kan vi se her. Det er forskellen mellem ønskede eller krav om vandringer og de reelle vandringer. Og de følges egentlig meget godt af. Så økonomien får tilført sin arbejdskraft eller sin befolkning af to veje. Der er en langsom tilpasning gennem antal fødte, og så er der en hurtigere tilpasning, der sker igennem vandringerne. Så økonomi og befolkning tilpasser sig i forskellige kanaler. Så kanalerne er fundet, og en del af forklaringen er fundet, nemlig at økonomien har brug for arbejdskraft, og der er en carrying capacity. Men jeg kunne ønske, at jeg kunne forklare det på en mere personlig plan, for jeg synes ikke, at jeg kan genfinde mig selv i, at jeg er mine antal børn blev indstillet efter, hvad økonomien ønskede sig. Det var de emner, jeg ville gerne tage frem til den her forelæsning. Tak for det.